Ja, for det er jo en del af spillet, kan man sige. Det der lidt mentale, den mentale side af spillet. Altså, det der med... Så kommer Sibor altså ind for anden gang midt ind. Dash bliver poppet her af begge spillere. Knock up kommer også. Og så er det first blood til Talia. Jeg ser nogle steder foruden, at Kerb står botlane. Han gik altså noget low dernede, Kerbos. Op topside, der ser vi en fight, der bryder ud her. Det er grisen Smurf, der har fået startet det hele. Seaboy ser ud til at være i problemer. Orn har brugt sit eget ulti her. Blackson er fanget i en kataklysm. Han bliver shutdownet her af Maddie. Og så på backline, så kæmpe mod dragen på helt samme måde. Nihus leder de efter hernede. De starter altså Baron samtidig med. Nihus han skal kæmpe 1 mod 2 hernede. Mod AD carryen og toplaneren. Det ser ud til, at han får lavet rigtig, rigtig meget skade på den her AD carry. Men han ender med at falde i sidste øjeblik. Masser af armor shred fra Maddie af. Rolighed hopper ind her. Kataklysm når dø. Ja, det er rigtig fornuftigt. De lige holder Baron i live, indtil de sørger for, at jungleren er væk. Rolighed ikke hans. Det er svært at sige i hvert fald. Nu ser vi den samme konstellation, som vi så tidligere på den. Bortset fra, at den her gang, der har Raxxon lært Lexion. Han vil gerne være med til den her fight på den. Rolighed er også kommet ned. Bullet time bliver poppet ned over flere members. Raxxon ser ud til at være rigtig, rigtig... Jeg er på flash ned over væggen. Han overlever lige præcis et auto-attack. Utroligt, han kom ud af den situation der. Nihus leder efter en mulighed for at komme væk også. De flasher altså efter Raxxon og får fjernet ham. Tænk, han ikke må ud af lyset. Det er ud. Hvorfor? Lige præcis at få skaffet killet. Det går til Kerberød. De er rigtig gode til at slås to eller tre mands skirmishes. Og det har de ikke fået lov til hele gamet. Nu ser vi altså en fight her. Det bliver Seaboy, der bliver fanget i en kataklysm. Rolighed tager godt nok alle skaden. Og så har han fjernet bullet time. Bliver cancelled her hen over væggen. Nødt til at bruge en lille explosive plant der til at komme væk. Sil må også jump ud på værksiden. Sine Blade jagter altså Kerberos væk her. Toplaneren er faldet også. To mand nede nu fra det her Singularity-hold. Og bedst som vi roste dem for at vinde fights tidligere, jamen så mister de altså members nu. De mister deres teamfights. Og de mister både guld og momentum i spillet. Raxxon leder efter en AD carry lige højt. Singularity-hold, som lige pludselig går ud og igen og viser, at de ikke er de udødelige guder, som har skaffet så mange point i ligaen. De kan altså godt slås. Roligan, de kan gøre det her, og de kan tage serien op 1-1. Ej, det er sindssygt godt spillet af Roligan.